Nu har vi haft nok 7. pladser til, at det bliver med at være sjovt. Så det er nu, det skal være. Erik Marksen, først og fremmest tillykke med sejren, og tillykke med rekorden. Det er jo faktisk første gang i Randers FC's historie, at vi vinder 6 Superliga-kampe i streg. Hvad har du at sige til det? Ja, tak skal du have, først og fremmest. Og det er selvfølgelig fantastisk. Jeg kan sige, det er også første gang i min karriere, at jeg vinder 6 på strive. Ja, det tror jeg ikke, der er så mange, der får lov til at prøve, faktisk. Men når du virkelig får lov til at komme i et helt stort klubber, og det er skønt, nu kan man sige noget lidt anderledes, ikke, på, når vi har haft en vinterpause til at... som sådan en afbræk, men det er fedt, og det er bare et resultat af godt hårdt arbejde og dygtige fodboldspillere. Og det er vel også lidt af en drømmestart på forårssæsonen, vi fik i dag? Ja, bestemt. Vi forventede, at det ville blive rigtig svært, og forventede måske også, hvis vi skal være helt ærlige, at det blev sværere, end det blev, men en super, super god start, og med den gænge, vi er inde i, så når man kommer foran 2-0, så skal det virkelig gå galt, for at det bliver rigtig spændende. Og i anden halvleg føler jeg også, at vi er i fuld kontrol hele vejen igennem, og kan også lave flere, hvis det skulle være nødvendigt. Så er også flere journalister spørge ind til det her med top 6. Selvfølgelig, for nu er vi op, hvad skal vi sige, den afsluttende fase af grundspillet. Altså, hvordan ser du det her top 6-race lige nu? Jamen spændende, hvor vi ligger super godt til. Og spørger du mig, kan der ikke være nogen tvivl om, at det må være målsætningen i år. Nu har vi haft nok 7. pladser til, at det bliver ved med at være sjovt. Og nu er de også parkeret så langt væk, de to hold, som potentielt rykker ned. Ikke? Så det er heller ikke noget, vi overhovedet behøver at skille til. Så det er nu, det skal være. Altså det er helt klart. Du kommer ikke til at høre mig sige, at det var også godt nok, hvis vi ender med sorte pærer efter de næste 8 kampe også. Så ja, med den gang, vi er inde i, så er det nu, det skal være. Tak for det, Erik. Tillykke med sejren. Selv tak.